Nå, nu kan du så begynde at indtage alt muligt. Det er fantastisk. Alkohol. Så skal du ikke tænke på, at det kommer ind. Nå, men det er der langt nu, eller hvad? Det er så ikke. Jeg tror også, jeg kan holde Så glemte jeg at snakke. Hvor er du sej, Solus? Ja. Jeg har ikke rigtig benyttet mig af det. Hvor? Vi havde en anden nu. Det er vildt. Han har aldrig kommet før. Han var helt hørt om, at det så på knæene.